Nej, lad nu være. Lad nu være. Kan du så lade være? Kan du så lade være? Kan du lade være? Stærkt ikke over filmen, nej, Chili. Kan du da? Det er så Kimi. Kimi. Det er godt. Kan I ikke komme her med den sidste? Kan du ikke komme for op herhen? Lige så stille, Sigurd. Nej, Sigurd, du holder hende. Ham. Nej, du kommer lige så... Kom herhen med ham nu. Nej. Han skal herhen nu. Kom. Bare sæt ham ned nu, så han kan løbe sammen med de andre, ikke også? Sæt ham ned. Lige så stille. Sæt ham ned. Sådan. Lige så stille, drenge. I skal gå stille rundt, ikke også?